Fodrer en elg. Min far han fodrer en elg. Ja, min far han fodrer en elg. Nå, hvor er den sød. De elge kan spise pinde. Hey far, hold lige kameraet. Jeg vil prøve at fodre den. Jeg vil prøve at fodre elgen. Okay. Hey venner. Nu fodrer jeg lige en elg. Kom så elg. Spis det. Kom nu, spis det. Nå. Du har skrummel. Spis det. Jo, den skal lige tykke sig af munden. Oj. Jeg fodrer en elg. Okay, er du sulten? Nå, 2 sekunder, vi skal lige. Nå, den er mæt. Men den blev fodret. Nu fodrer jeg nogle elg. Oj, fint. Så smid det ind til dem, inden de bider dig, ikke? Nu kommer de alle tre. Nu er der mere. Så. Nu har de fået mad. Kaching! Mor elg og far elg.